Hej alle sammen. Og det er min lillebror. Sig hej. Hej. Det er vores sønhus. Vi skal væk i morgen. Men vi skal ikke vise andre mennesker. Hvorfor? Det er kun os, der vis. Så har vi det her. Det er også en pool. Ja, det kan vise vi. Kom her. Der er en pool et sted herovre. Der er et pool et sted udenfor. Kom. Bare fordi det er ikke så meget. Min storebror. Vi skal bare lige se en vinkel. Vi skal bare lige se. Kom, der er en pool herovre. Se, det er en stor pool. Ja, den er stor. Bare fordi vi var også i Spanien. Ja, vi er i Spanien. Nej, jeg har været i Spanien, men det er vi ikke mere. Men nu er vi i Frankrig. Vi ses.